Det er så her med søndag, og jeg prøver nu at få sat mit udstyr op her om bagved mig. Jeg ved ikke helt lige, hvordan jeg skal have det til at se ud herinde. Det har jeg lidt svært ved at finde ud af, fordi den der skærm, den kan godt være for stor at sidde og arbejde på. Den skærm der, den er hurtig, og den derovre, den er langsom, eller også så er det omvendt. Det kan jeg faktisk ikke huske. Der er en af dem, der er en gamer-PC og en K4 og sådan noget. Men den er også K4. Og så skal jeg have min PC delt ud på tre skærme, så det bliver tre skærme skrivebord. Og derinde i skal jeg også redigere. Så jeg ved ikke helt, hvordan det her setup her, det skal være endnu. Men det ser spændende ud i hvert fald. Så spørgsmålet er bare, hvor den skal stå hen, den store skærm. Fordi hvis den store skærm ikke skal være aktiv i de stunder, så er det åndssvagt, den står i midten jo. Hvis den ikke skal være aktiv, når jeg redigerer for eksempel. Hvis jeg kan bruge mig 10 dage inde på at sidde og skifte mellem to skærme, så sidder jeg glo. Det kunne godt blive lidt sådan noget træls i nakken, tænker jeg. Jeg ved ikke. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvad der ser godt ud. Så det gør vi lige. Vi tager, og så flytter jeg lidt frem og tilbage med dem, og så lige kigger lidt på, om det ser godt ud eller ej godt ud. Ja, det må jeg nok hellere gøre. Så det vil jeg gøre. Det går, det går jeg lige i gang med. Og næste projekt, det bliver så at få noget... få dem derovre hængt derop. Det tænker jeg. Det bliver sådan et eller andet i den stil. Ja, det tror jeg, vi gør. Det bliver sådan et eller andet i den stil. Og så lige hjørnet hernede selvfølgelig, det skal jo så ryddes. Jeg har stadigvæk ting inde i værelset derinde, der skal ud derindfra. Og så skal den der reol væk. Og så tænker jeg, løbebånden, det skal der også stå. Fordi der var liv i den her den anden dag, så det undrer mig lidt. Og så har jeg overvejet lidt, om jeg skal have en mekaniker på den, eller ikke have en mekaniker på den. Så det ved jeg heller ikke rigtigt. Det er også sådan, ting op i hovedet hele tiden. Det er noget værd at gøre i mig. Yes. Tilbage til arbejde. Sådan! Sådan ser det ud, hænge. Så lyder det af H til. Når lydet, når værelset ikke er lydbehandlet, så lyder det værelse sådan her, og det er ikke til at holde ud. Det er bare alle steder. Jeg behøver bare gøre sådan, og det er jo foden, ikke? Men nu er det tomt derinde, jeg mangler lige at få den der ned, og så er jeg sådan set ved at være færdig herinde, så skal det her værelse bruges til noget helt nyt, helt andet, helt anderledes. Så det bliver mega godt. Så jeg tænker faktisk lidt, at jeg bare siger farvel til det her, og så bruger jeg til noget andet. Så bliver det her ikke kreativt længere, næste gang jeg snakker kreativt, så er vi inde i stuen. Den gamle stue, som er den fjerneste del af det. Men det er stadigvæk, vi er stadigvæk under produktion og i gang, og jeg har været i gang med at stripe kabler op i dag, og så kan jeg også lige, jeg går lige ud af det her rumklang her, det bliver simpelthen, det bliver bare så træls, kan jeg godt mærke på mig selv. Nå, jeg vil bare lige vise jer det her. Færdig, tømt, bum, mangler den der, så er jeg færdig herinde. Tilbage ind i stuen. Sådan ser det ud lige i øjeblikket. Nu skal jeg lige sørge for, at vi også får noget lys på. Sådan ser det ud lige i øjeblikket. Rodet ser det ud, men der er faktisk delvis overblik. Fordi jeg har fået sat det her op, jeg har fået sat skærme og PC op, og så har jeg lige noget vægværk derovre, jeg stadigvæk lige skal have lidt kærlighed. Og ellers så ser det faktisk meget fornuftigt ud. Den her afdeling her er blevet stripset, så al ledning værker væk fra gulvet. Der er kun lige over i det hjørne der. Og det kan jeg godt lide. Det ser lidt lækkert ud. Så det tror jeg, det bliver godt. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Skabet her har fået plads og noget lys, og det kan give lidt og sådan noget. Og så skal vi have noget... Jeg tror, jeg skal have noget mere lys op herinde af en eller anden art. Fordi det er meget, meget mørkt, det er jeg godt klar over. Så jeg skal have nogle lamper til at stå her et eller andet sted også. Men det ser meget rodet ud lige i øjeblikket. Så skal jeg lave nogle reoler. De skal stå herover et eller andet sted derover og danne en form for væg, og så skal der et tæppe eller noget ned. Og det skal nok blive godt. Det skal nok blive godt, når vi kommer så langt. Et skridt ad gangen. Det her, det var søndag. Søndag aften, klokken er 21:23. Jeg skal på arbejde i morgen tidlig, så jeg er nødt til at gå i seng nu, fordi klokken er mønne. Arbejdet skal stadigvæk passes. Men jeg synes faktisk, det ser rigtig, rigtig lækkert ud. Det spiller helt vildt, og det er bare guld. Ja, altså jeg kan godt lide den nye look herinde. Det ser mørkt ud, det er jeg godt klar over, og det suger en masse lys og sådan noget, fordi det er mørkt, og det er jeg godt klar over. Men det er bare, det er ligesom om, rumklang er der bare ikke noget af, som i forhold til den værelse. Jeg har gjort det, jeg der skulle gøre os for at få det til at fungere, som det nu skal gerne fungere, ikke også? Så der er ingen nøgne vægge herinde, og så har jeg overvejet at anskaffe mig et gulvtæppe. Det skal jeg stadigvæk lige have bearbejdet ind i hovedet, om det skal være sådan, eller ej være sådan. Men
Nu vil jeg i seng. Jeg børster biser, hvis jeg lige takker af for jer, til jer for i dag. Godt. Så ses vi igen i morgen. Til endnu en dag, hvor der skal gøres et eller andet med noget. Ja. Godt se her engang. Der så. Der er en masse rod her. Men så har jeg købt nogle reoler og nogle hylder og noget. Så nu skal jeg bare have alting fundet en plads. Og så skal det nok blive godt. Det skal nok blive godt. Vi ender med at like det inde på facen til sidst, det er jeg sikker på. Og hvis ikke, så er det bare en ommer. Ej, jeg vil gerne have det til sådan noget. Jeg vil gerne have det. Det har jeg drømt om længe. Det må jeg altid stå. Det har jeg drømt om længe. Godt. Morgen. Vi ses i morgen.